Ouais. Ah, elle l'interne. Det var nogle fisk i nærheden, så er de skræmt nu der. Og så. Jeg tror sgu, det var en fest der. Nej! Nej! Se der! Lige her foran mig, mand! Nej! Vi går langt inden da. Hold da kæft, man. Jeg har været alt for dybt. Alt for dybt. Dennis, din idiot, mand. Nej. Hold kæft, mand. Vi går langt inden da.
Ew, Bill. I think jeg skræmte i stedet for. Han... Oh, nej! Ah! For helvede! Se der, jeg tryk bølge. For helvede! De er her nu. Okay, nu har vi fundet af fisk. Hold da kæft, mand. Først så skræmmer jeg ind, og så er jeg hugt lige bagefter. Kom så. Okay, de går langt ind. Jeg vil nok hellere gå længere ind. Og festen hurtigt ind her. Nej, der var sgu en efter. Satan. Nej. Kom nu for sat.
Thank you.
Ja. Det blev sgu ikke lige i dag, jeg fik en. Crazy. De var nok lidt crazy i dag. Jeg har nok haft en lille turboflue over eller sådan noget.